Nej, den er fuldstændig vanvittig, den er. Der er også kun 4, Kan der du har bare gennemført vente, den. når du går videre, kommer videre. Der er den sindssyg. Så kommer der vand hernede. Ej, det er jo ingenting. Bare vent, til du kommer videre. Der er sådan en der lige pludselig går sådan her. Nu kommer du til den. Du mener den der? Ja. Den er så træls. Så er det ikke nogen guldmedalje i den her. Nej, det er det sgu ikke. Ja. Ja. Fuck. For satan. Ja, det er sindssygt. Nej, hvad? Den er jo baglæns. Hvad? Jeg kom baglæns ind i den, eller sådan et eller andet. Ej, der kan man jo ikke komme over. Det er jo helt umuligt. Og så er der sådan noget... Jeg var lige ved. Og du gør det. Jamen, man kan ikke komme videre! Jo. Nej, Jo. nej, Jo. det er umuligt. Det er Bortset ganske fra, at der er muligt. 6, der har gjort. 4. Nu må jeg styre på det. Se der. Der kan man ikke komme over. Det kan man ikke. Det kan man bare ikke. Du kan kraftedme med meget fart på. Ja. Ja. Hvor er du så hen? Jeg er ikke. Fuck. Nej. Der. Den er så forvirrende, den der. Hold da kæft. Fuck, det er irriterende med det der vand der. For satan. Så. Power. Så vi fløj bare afsted. Jeg klarer det. Kom nu. Nej, Kasper. Den er virkelig klam, den her, man. Vi kan ikke engang komme forbi det første. Nej. Men hvem ved, måske bliver det lettere. Ja, men nu skal vi først kunne komme over det først. Ja. Det har vi allerede brugt 3 minutter på. Har man 5? 6. Ja, 3 plus 3. 5! For satan. Ja, det er sat med træls. Nej, det er lige til at blive sur over. Okay. Nu tager jeg den. Jeg tager den her. Gud, gør jeg. Nu gør jeg røv. Nej. Hvad? Glemte du at holde speederen i bunden eller sådan noget? Nej. Pressed enter. Og når man har Ja. Nej. Jeg var der forbi. Man skal stadigvæk gøre det der skråt ned til det nederste, ligesom Lasse ikke kunne finde ud af. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Ej, okay. Så var der ikke mere. Ej, var det seriøst? Var det sindssygt, det der. Hvordan kan man lave sådan en labyrintbane her? Du har ikke nok fart på. Men det har du. Fuck! Det er bare så træls, det der. Ja, jeg tager den her. Du gør røv. Men det gør du ikke. For satan! Ja. Det her, det må nok være den klammeste bane. Fordi vi har ikke engang kommet fra. Vi har ikke set noget af banen. Vi har bare set starten af umulig. Nej. Hisse os. Det var dong. Ind i alting.
Sådan, Kasper, for helvede. Kasper. Så er det nu. Så er det nu. Så. Ja. Nej. Dav! Ej, hold op. Okay, jeg tager den lige for sidste gang. Ej, nej. Jo, jeg gør så. Jeg tager den fandme. Nej. Gider ikke mere. Helvede. Hæften lortet det mand. Ej, kæft en gang røv. Ej, hvor var det skidt. Det var da helt vildt. Okay. Der er mange, der klaret. Ja. Easy. Man kan jo sådan set ikke se dem længere nu. Okay. Du var lige ved at gøre det sådan med mig. Det er meget forvirrende. Jeg fejlbedømmer det fuldstændig. Bare vent til du kommer videre. Nej! Det derovre, det bliver meget forvirrende. Det her. På grund af vinklerne, kameravinklerne. Ej, nej. Hvad sker der her? Wow. Ja, men du kommer også videre, det gør jeg også. Men hele vejen bare, what? Ja, okay, så ved jeg godt, hvad man skal bagefter også. Nej. Jamen. Kom nu videre, Kasper. Ja. Nej, jeg kunne se mål! Kunne du? Den er kort. Den er den klar ved let, når vi nu lige. Nu kører vi. Nu tager jeg den. Men det er en skodbane. Men jeg tager den nu. Fint nok. Det gør jeg ikke. Den der skal man bare komme lige på, så er man bare holde speederen på. Ja, det er det, man skal. Ej, men hvad fanden. Nej, Kasper! Jeg hader de der rundt. Jeg synes altid, jeg får lidt fart på til dem. Nej, jamen. Nej. Det Ja, var når man helt først, helt galt. når man først kommer en lille smule ud, Så er det bare... Så er det bare uvejr. og jeg har mistet al fokus. Nej, hold nu kæft. Ja. Jeg kører også bare galt i starten. Kæft, det er provokerende, det der. Ja. Nej. De vinkler der. For satan, var det dårligt. Ej, jeg kan ikke se noget. Ej, hold nu kæft. Yes. Så tager vi den her. Nej. Kasper, den her ikke op. Hvordan gør du ved den? Hvad? Så for du en? ikke mister fart. Hvad for en? Den er efter de grønne, det der. Det er efter den der. Hvordan gør du så sådan, du ikke mister fart? Jeg mister da også fart. Jeg mister røv meget fart. Ej, hold nu kæft. Jeg ser, du kommer videre. Og nu ryger du i mål. Ja!
fucking lorte pisbane, den her. Prøv at se, at stå bare det her. Det har jeg ikke kommet videre fra. I mad, bro? Hvor fanden kører du østrigsk bil? Fin er fe. Nej, den er pissegram. Ej, okay, nej, men jeg skal da heller ikke komme videre. Så, nu tager han ikke. Hold kæft en gang lort. Ja, der havde jeg selvfølgelig trykket ind. Det er jo klart. Yeah. Så jeg står, det er den her. Jeg kan... Hvorfor kommer du med så lav fart? Det er det, jeg siger til dig. Jamen, Ej, hold nu. jeg gør ikke noget specielt for at se. Hvis jeg ellers kommer derhen. Fordi nu er jeg... jeg kommer ikke lige på. Nej, det er galt. Så jeg står, vil du kigge over på min? Ja. Hvis jeg kommer igennem, altså. Ja, det gør jeg. Selvfølgelig ikke. Så slap det over af, knægt. Gider ikke mere. Nu er det Den er det pisse træls. Så jeg bliver ved med at skrive det der. Plus 50.000.